selvom Danmark ikke er beriget med bjerge, og vinteren ikke altid byder på sne, behøver du ikke vende næsen mod koldere egne for at mærke suset på skibakken. Hos Indoor Ski i Rødovre finder du nemlig Danmarks eneste indendørs skibane. Bakkerne herinde er et helt almindeligt rullebånd, kan man sige. Det vil sige, det ruller bare under en, når man kører. Og det er så den måtte, man står på, er sådan et meget tæt nylon-tæppe. Så sprøjter man en lille smule vand på tæppet, sådan så at det bliver glat, sådan så der ikke er så meget friktion. Ligesom på sne forsøger man så at lave på samme måde. Teknikken er, at det er det samme som at stå på ski, og det er så bare nogle store rullebånd, der kører herinde. I princippet ligesom hvis man er ude og løbe på løbebånd. Det er bare lidt overdimensioneret. Og det betyder så bare, at man står i princippet stille, eller du kører fra side til side, men du kører ikke nedad, som man ellers gør på sne. Det at køre på de her indendørs skibakker er meget lige det at køre i sne. Man skal lige vende sig til det første gang, men der går en session, så er man klar på fornemmelsen her på bakken. Så det er overhovedet ikke noget problem. Og ligesom på de rigtige pister, kan du også her risikere at komme hjem med blå mærker. Jeg har styrtet på den bakke et par gange, og det er klart, det gør lidt ondt, men underlaget giver sig lidt, så det er ikke så slemt. Altså man kan jo altid falde alle mulige steder, men det er ikke farligere herinde. Faktisk er det mindre farligt, fordi man altid har kontakt med instruktøren, som så stopper båndet, inden at man sådan set falder. Og til dem, der kun står på ski for at komme til afterskiing, så har stedet også sin egen version af det. Værsgo, ekstra gærte med drop og snaps. Tak skal du have. Jeg er til afterskiing, fordi at, det er rigtig hyggeligt, rigtig sjovt. Og jeg mødes med de mennesker, jeg møder hernede på de tidspunkter, jeg kommer. Så det er en rigtig dejlig afslutning på sådan en skitur. Skål.